Hvorhen i London er vi? Det der, det er tog. Er det der, de tog, de har? Så du lige de der tog? Så åbner de der klapper bare. Det er da lidt pres på, hva'? Ja. Prøv lige at se de der klapper. Så sød skal. Okay, jeg synes faktisk lidt, det er værre end noget andet.